In the mix, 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 in the mix. Ja, så er det blevet tid til dansk og dejlig musik i dit Mettis mix. Favn nogle herlige, skønne mennesker, som producerer, laver egne tekster og den fedeste musik. Det her det er det nye album, og jeg er så heldig i mit program i aften at kunne præsentere både Pau og Velkommen til Don. I to, I udgør Favn og har lovet at spille musik til mit program i aften. Tillykke med albumet, vil jeg starte med at sige. Tak skal du have. Det er skønt og dejligt. Fortæl lige lidt om tekster og processer her, fordi det er jo spækket med mængder af gode numre. Det er ikke et, der sådan lige er lavet på en uge, vel? Nej, altså faktisk så kan man sige, sidst vi var herinde, der præsenterede vores forrige plade, Under en stjerne. Og mange af de numre, der er på den, der kunne lige så godt have havnet på den, for vi havde faktisk to albums på det tidspunkt. Så vi besluttede at prøve at lave et album, der gik sådan lidt folk-vejen, sådan lidt mere akustiske. Og så en plade, der var overvejende rockmusik. Og vi er tilbage til omkring 2011, ikke? Jo, men processen er jo endnu før det. Der er numre på den der, som vi har lavet demoer til i 2008, faktisk. Så nu er det på tide, mine herrer, hva'? Nu slap de ud af posen. Ja. Hvordan føles det her så? Altså, hvordan er det her, Pau, at stå med det nye album? Nu har jeg jo prøvet at stå med albums før. Hvad er det for en følelse? Jeg synes jo altid, man er stolt, når man har sendt et barn ud i verden, og det er det, man gør med et album. Selvfølgelig så er man jo selv ret færdig med albumet. Det, der er så spændende, det er, hvordan andre mennesker oplever det. Mm. Og det er også spændende, hvordan man kan omsætte det i live-koncerter. Yeah. Vi spiller jo både som akustisk duo, så har vi en rock-trio, og nogle gange er vi også en kvartet i rock. Med band og det hele. Ja, så det er jo lidt forskelligt, hvordan numrene så bliver præsenteret, og hvilken interaktion man har med det publikum, man så leverer numrene til. Yeah. Så det er jo spændende at komme ud og vise numrene frem, ikke? Er publikum god til dansk musik? Altså er vi gode til at besøge den danske musikscene? Altså det vi har lært efterhånden, det er, at det gode sted at opsøge det er i foreninger, musikforeninger. Ja. Fordi de som regel er drevet af ildsjæle og har et publikum, som er interesseret i at komme og få en eller anden musikalsk oplevelse. Ja. Så i den sammenhæng, ja, altså jeg tror, at der er mange af de sådan regionale spillesteder osv., som har nogle problemer i det øjeblik, at det ikke er et kendt navn, ikke, på plakaten. Men I har et godt publikum til jeres musik? Altså vi har den erfaring, kan man sige, hvis vi spiller for et publikum, som lever med i, hvad der foregår og er interesseret, så bliver det faktisk altid en rigtig fed oplevelse, både for dem og os. Ja. Men det er klart, det er altså et publikum, som egentlig er kommet for at lave noget andet. Ikke? Mm. Det kan være svært. Men jeg tænker også, I er jo sådan et rimelig cementeret navn nu. I er jo ikke sådan nye og grønne på musikhimlen. Nej. Så det, at man har noget med i rygsækken, gør jo også, at man er et lidt mere cementeret navn. Ikke? Man kan sige, det at numrene er på dansk, gør også, at vi ikke har, om at så må sige, noget filter imellem publikum og os. Det oplever vi som enormt stærkt i forhold til den genre, vi spiller. At vi simpelthen rammer direkte med modersmålet til de mennesker, vi spiller for. Der er en anden nærhed måske? Ja, altså, og det klæder, synes vi, den genre, som vi så spiller ret godt. Ikke? For når man skriver teksterne, har det aldrig ligget sådan latent og luret, at det kunne være på engelsk? Det var det i starten. Jamen men jeres seneste album? Ja. Nej. Altså, vi spillede jo et andet band før Favn, som var en kvartet, hvor vi sang på engelsk. Mm-hmm. Og da den ligesom stoppede, og vi skulle lave noget nyt sammen, der besluttede vi, at det skulle være på dansk. Fordi, netop fordi det der med, jeg havde prøvet nogle gange at stå og også måske skrive nogle lejlighedssange til noget bryllup og noget, ikke? Hvor jeg stod og sang på engelsk, og det føltes simpelthen underligt. Altså, jeg stod og synge nogle ret personlige ting på engelsk, ikke? Fordi det var man vant til. Så på et tidspunkt så var det noget med at springe ud i det, og så sige, at vi skal lige også ture at tage det sidste skridt. Mm. Og det er jo stået ved i Favn sammenhæng. Ja, det må man sige. Vi kan godt finde på at gøre det live, altså spille nogle numre på engelsk indimellem. Ja. Sådan er forbillederne, ikke? Ja. Det kan forbillederne, hvem har du? Der er mange. Altså, der er jo Bruce Springsteen, som er sådan den store guru for mit vedkommende. Ikke? Og vi har måske med i studiet i dag. Ja, med os. Det er tilfældigt, de har arme på. Mr. America. Ja. Ja. Og så er der jo altså Bob Dylan og Neil Young. Og, altså, de store ikoner der. Ja, fra udlandet kan man sige. Herhjemme, der må man sige, at altså, jeg er jo vokset op. Det var vi nok begge to med Kim Larsen i Gasolin, i hvert fald i starten. Ikke? Ja.
som jo også har været med til et eller andet sted at forme, hvordan dansk rock i det hele taget skal lyde. Mm. Og det kan man godt høre rundt omkring. Mm. Altså det, man i hvert fald kan høre, det er, at vi har en fælles passion for The Who. Og når jeg siger det, så mener jeg sådan set, at vi går ikke vældig meget op i, om tingene lige er fuldstændig kvantificeret og præcist og sådan noget. Altså nu kan jeg jo alle de der tricks i Pro Tools, men jeg af princip kvantificerer og fikser jeg ikke farven. Ret meget i hvert fald. Mm. Det skal lyde live og energisk, ikke? Og lidt loose i det. Det skal ja, ikke være så... man skal kunne høre, at det er noget, vi har spillet sammen, og at vi er musikere. Ja. Ikke? Se titelsangen her. Kys din ar. Hvad er der at fortælle om den? Er der en særlig årsag til, at det var den, I valgte ud som titelsang? Og hvad indeholder ordene her? Ja, altså, man kan sige, hvad titlen angår, så lyder kys din ar jo simpelthen bedre end sæt pris på dine erfaringer. Men det er jo sådan set det betyder, kan man sige. Ikke? Ja. Altså det er jo en del af, man kommer ikke igennem livet uden knops, og det kan man sige, det handler meget mange af sangene om. Ja. For I kan godt lide, at sangene jo netop handler om noget. Det er ikke bare big love og tår ud af øjnene. Og, nej, I er ude i meninger, I er ude i betydninger, ja. Så der er lagt meget i de ord, der kommer fra jeres sange hver gang, ikke? Jo, og der er jo, altså man kan sige, sange er forhåbentlig altid et eller andet sted personlige, men de behøver ikke at være, hvad skal man sige, sådan selvbiografiske, sådan helt præcist. Nej, nej. Der er tit elementer af det. Men de kan jo handle om livet og noget af det, der er i livet, ud over kærlighed. Det er jo et stort emne altid at synge om, men hos jer, der får man også noget af det, der sådan sker lige der. Ja. Ja. Er meget af det taget ud fra jeres egen rygsæk, altså jeres egen bagage, eller er det det, der sådan sker omkring os? Det er lidt en blanding. Altså, det meste af det er jo nok noget, som har udspring i et eller andet, jeg har oplevet på et eller andet tidspunkt. Mere eller mindre. Mm-hmm. Den sang, vi spiller akustisk her i studiet i dag, er jo sådan meget selvbiografisk, kan man sige. Mm-hmm. Genfærd hedder den. Men der er også andre. Den sang, der hedder Stille derude på albumet, den udspring er en samtale, vi havde engang, vi var ude at spille i Jylland. Stod på en tankstation og snakkede om vi havde set en avisoverskrift om noget knivstikkeri og sådan noget. Og snakkede om, at den der sådan lidt tiltagende vold, vi synes, der var i... altså, man hørte mere og mere om. Ja. Og alt det sker på en tankstation. Nå, jamen, der havde vi den samtale, det gjorde, og så kørte den lidt videre, og så på et eller andet tidspunkt, så kommer der en sang, som kredser om de der mere dystre ting, der sker i samfundet. Så der kommer fragmenter med fra forskellige situationer, I egentlig står i. Ja, der er situationer, der sætter sig fast og ligger og ulmer ned i underbevidstheden, og så popper de op ind imellem. Mm. Mm. Og det, der er så interessant, er, når man så giver de her sange noget tøj på, fordi der er en tekst, der er en melodi, der er nogle akkorder, og så producerer man nummeret, så sker der det, at nogle af pointerne bliver forstærket, og andre glider ligesom ind i helheden. Det kommer selvfølgelig også an på, hvem der lytter, og hvad der nu lige sker i studiet. Nogle gange vil vi noget, og vi går i nogle retninger, men så støder vi også på noget. Og der synes jeg i hvert fald på det album her, at vi er blevet bedre til at samle de ting op, vi møder på vejen. Og sige, hov, der var guldkorn der, det skal med. Og fremhæve det. Er det erfaringen, der gør det med musikken? Det vil jeg sige, og erfaring med samarbejdet, og hvordan bruger man produktionsfasen kreativt, frem for at sige, vi har et nummer, der er sådan her, nu skal det bare indspilles. Ja, ja. Altså, så bruger vi det til som et kreativt brændstof, kan man sige. Ikke? Jeg kan huske flere gange, hvor vi har lavet decideret fejl i studiet og tænkt, det var faktisk forkert, men det er fedt, så det beholder vi. Ikke? Altså, hvor man sådan bruger så pludselig bliver det en feature i nummeret, der egentlig var en fejl. Ja. Er I så hinandens værste-bedste kritikere, når I nu er ude med sådan et album her? Jeg tror, vi har slippet de fleste af de der kanter af efterhånden. Altså, vi har stadigvæk... altså, vi kan godt have lidt med arrangementet, hvor... altså, Pau er jo meget rockmenneske. Og det er sådan set også, men jeg er også glad for folk, kan man sige. Ja, altså, for mig så kan et nummer jo sagtens være fedt på en plade med sådan fuldstændig skrabet. Altså, på nærmest bare vokaler, klaver eller vokaler og guitar. Så starter skal den have mere pedal. Så skal eller i hvert fald noget mere på, ikke? Og så må vi jo ligesom prøve at finde en eller anden form for gyld mellemvej. Ikke? Men en meget spændende konstellation, ikke? Det du har med dig, og den vej, du tænker det. Og interessant er også, at vi hører nogle helt forskellige ting. Altså, hvad hører du? Altså, når vi prøver, når jeg tænker på, når vi hører numrene, når vi indspiller dem, så hører vi simpelthen nogle forskellige ting. Og så, hvis vi prøver at forklare hinanden der, så er det tit, at ord ligesom bare altså er lige meget. Er det problemet med musik? Og så siger man, okay, det er det her, jeg tænker, kan vi lige prøve det? Og så prøver vi det, og så kan man måske godt selv se, det er en virkelig dårlig idé. Ja. Eller også kan den anden sige, det var sgu da en fed idé, du havde. Nu forstår jeg, hvad du mener. Men man er nødt til at afprøve det. Man kan ikke sidde og snakke om det. Men så læser I to jo nok også gennem årene her hinanden temmelig godt.
Jo, altså jeg ved jo godt, hvis Don han er på sporet af en god idé, så skal jeg forfølge den. Jeg ved også godt måske, hvis den er lidt dødfødt på forhånd, så får han lige lov til at køre lidt med den. Og så, der kører noget med spændende så lidt over der. Og omvendt selvfølgelig, ikke? Okay. Se, nu er denne her jo altså klar, og det er en dejlig ting til dig, dine venner, en gave måske. Hvis man godt vil købe pladen netop nu, hvor går man hen på nettet og gør det? Hvis du vender CD'en om, så står det med store fine bogstaver hernede. Favn med V, favn.net. Godt. Der kan man i hvert fald henvende sig, og så ligger den også i iTunes og lurer, hvis man gerne vil have den direkte i telefonen. Så, perfekt. Så den er allerede klar på iTunes. Ja. Favn.net, mine damer og herrer, der kan du altså hoppe ind nu, og så kan du også få yderligere information om denne her skønne, skønne duo, som altså gæstede Mettes Mix i aften. Ikke? Skal vi lytte til noget dejlig musik fra dem, og ja, altså kunne vi, havde vi jo gerne bragt et helt album, så meget sendetid har jeg ikke her på kanalen i aften, men jeg har fået lov til at spille tre numre, som vi har lavet her i studiet i dag. Ikke? Hvordan har det været at være på her i dag? Er I hygget jer? Rigtig meget. Vi kommer igen i morgen. Dejligt igen. I er velkommen. Ej, nu kan vi sige, hvis I har været her lige omkring år 2011-2012, ja. Nu siger vi 2015, så regner jeg måske med, at der allerede nu ligger noget musik og ulmer, som skal bruges nogle år frem, ikke? Og så ses vi der igen, ja. I hvert fald. Det gør jeg. Er det ikke sådan? Meget gerne. God tur hjemme over, og tak fordi I kom her i aften. Nu har du låst mig ude, lukket og slukket for en hver dialog med. Jeg står stadig herude, og jeg er langt fra så alene, som du måske gerne vil tro. En gang kunne vi tale om alt, så hvorfor har du mens jeg plasker rundt i det vand, du hælder ud af mit øre. Nu har du låst mig ude, lukket og slukket for et værdig dialog med. Jeg står stadig herude, og jeg er langt fra så alene. Langt fra så alene. Langt fra så alene, som du måske gerne vil tro. Slow, but I'm dead.